Men er vi ude i, at Loft skal hoppe i Slotssøen i Hillerød, fordi det er jo sådan et vidunderligt sted her, så det gør vi da lige klokken lort om morgenen. Så hvorfor ikke? Here we go! Uæh! Og det er en vidunderlig tur. Vi kan se, at han plasker rundt. Er det dybt? We love it. And he love it also, I see. Er det koldt? Det er koldt, mand. Det er sgu ikke mig, der er sindssygt. Det er dig, der er ude i. I love this city. Det er ikke dumt, det her. Er Slotssøen? Oh ja. Du plasker bare rundt, som om det var 35 grader jo. Her kan du stå. Er der ikke glasskår dernede? Jo, det er nok. Jeg hoppede i kanalen i Frederiksværk, og der var glasskår. Hvorfor tror du, jeg hoppede lige direkte ned, ikke her? Og så ramte jeg lige her. Au. Prøv at se. Ja, han har slået sig lidt jo, men det var ikke... Direkte ned. Ja, På hovedet først, ikke? Det er jo ikke voldsomt galt her på filmen i hvert fald. Blodet løber jo. Kom op med det, det ser koldt ud. Og selvfølgelig har vi noget, han skal varme sig på jo. Der har vi jo noget blågajol jo. Intet mindre kan gøre det. Okay. Ej, vi skal ikke glemme noget. Prøv her. Her, tag noget andre på. Sam! Come out, wherever you are. Og jeg taber den her telefon i vandet. Wherever you are! Wherever you are! Ja, nu, jeg er herovre, mand. Ja, nu, kom længere over. Herover er jeg jo. Herover, længere. Den kan slet ikke filme igennem det her gulv her. Du bliver nødt til at komme ud. Kom ud derfra. Okay, er du klar? Yep. Til noget... Du er det klar derovre, eller hvad? Det der... Det ser godt ud der. Hvad det hedder? Det der... Det hedder... Ja, jo, der Det står lige her jo. Du kan bare tage en tår. Har du holdt sokkerne på? Jeg var sgu da på, mand. Hallo.